Godmorgen. Klokken er lort om morgenen, det vil sige klokken den er 8. Og Helene og jeg, vi skal ud og fiske. Ude i Sesø, og inden vi skal det, så skal vi lave nogle fucking lækre sandwiches. Vi holder ude foran Netto, fordi jeg kommer til at lave alle sandwichene med mirakelvip og æg og bacon. Ja, så Helene hun vil gerne have noget til sin tunmus, så gik derfor ind i Netto efter at hente noget franskbrød. Nice! Og chips! Ja, eller hvad sagde Blondine, når hun gik ind i taxaen så? Jeg ved ikke med Blondine, men jeg ved, når hun går ind i en bus, så siger hun af. Hvad tror du så, hun gør, når hun går ind i en bil? Jeg ved ikke, hvad Blondine siger. Drej til venstre. Ej, det siger hun ikke. Hun siger ikke drej til venstre i hvert fald. Hmm. Er det der, vi skal fiske i, eller hvad? Der. Jeg tror, det er her, vi skal fiske i. Ja. Så er næsten kæmpe stor chance for at fange fisk. Det har det været bedre ved de små. Læg stille. Jeg er ligesom ved at prøve at dræbe den her. Wow, det. Hvad skete der lige der? Den er godt så lang tid. Det er stærkt, hvis du får den ind her. Så har den. Værsgo. Der skal have en ordentlig ankel. Du kan selv prøve at slå den. Ej, den har, og den mangler gældespanden der. Den har en flot farve. Så slå den lige der i rigtig hårdt. Bare sådan her, eller hvad? Med en knyttet næve bare. Ja, så smadrer vi hånden ned i krogen, mand. Nej, jeg fjerner krogen, hvis det er. Bare sådan. Lige dernede i. Og en gang til. Det kan godt være, det kan godt være, at den er død, men bare for at være sikker, så giver man en ekstra gang. Okay. Det var ikke så svært. Ej, den trækker stadigvæk vejret. Jamen, der er nerver i fisken. Når man først har slået dens, hvad hedder det, ryg. Vi skal prøve igen. Rygvivlen over her. Her Michael, så, det var fedt. Man kan godt ligge og sprælle lang tid efter, men det er nerver. Når du først har brækket ryg, Så er vi ved ude at fiske. Er det ikke sjovt? Jo, vi fangede noget. Vi fangede. Helene fangede to skaller. Dem nåede I ikke at se. Dem slap vi nemlig fri igen. Og muslinger har du også fanget, ja. Østers var det godt nok. Så har jeg fanget to regnbueørreder. Dem kommer op og ligge som et billede. For vi fik nemlig ikke filmet det særlig godt. Men de bliver i hvert fald lagt op som et billede. Og det kommer lige her. Bum. Rigtig, rigtig fint. Vi havde ikke selv plads i vores egen fryser. Så derfor har vi været ude ved Helenes forældre og lægge dem derude. Så det var rigtig, rigtig fint. Og nu er vi på vej hjem, og det var sådan set alt for det, og tak fordi I så med. Ses. Hej.